Een beskiet. Dit beskiet. Dat beskiet. Een paar woorden. Dat beskiet. Ah, dit beskiet. Ja. Hele soort jongen. Mmm. Fanger du? Siv, halm, marhalm. De der for høje, du kan ikke fange dem, de er jo højere end mig. Kom, kom. Dygtig. Dygtig. Hvor skal I hen? Kom, kom. Dygtig. Kom, kom. Kom, kom. Du kan ikke komme over der. Det er bredt, og du bliver meget våd. Kom udenom. Kom, kom udenom. Det var dygtigt. Det var godt.